I takt med, at verden bliver mere og mere digitaliseret, kommer der et øget fokus på cybersikkerhed. Mit navn er Anders Grønning Kjærgaard, og jeg vil her give jer 5 gode råd til en bedre cybersikkerhed i jeres virksomhed. Første råd er omkring brug af adgangskoder. Før i tiden havde vi en politik om, at adgangskoder var 8 tegn, og det var rigeligt. I takt med, at vi har fået bedre værktøjer til password management, og også at computerkraften hos de cyberkriminelle er blevet stærkere, giver det god mening at øge kompleksiteten og længden af vores passwords, og dermed skifte dem sjældnere, eller hvis man føler, man er blevet kompromitteret. En anden løsning kan være at bruge multifaktor autentikering eller tofaktor autentikering, hvor vi ligesom med NemID bekræfter med et andet stykke værktøj, som vi har ved hånden. Derudover er det vigtigt, at når vi benytter cloud-tjenester, at vi ikke deler konti imellem medarbejderne, selvom det kan være nemt lige at gøre det. Vores andet råd er, minimere risikoen for ondsindet kode. Sørg for, at jeres systemer, applikationer og apps er opdateret og løbende bliver opdateret med de nyeste sikkerhedspatches. Dermed minimerer I risikoen for, at en hacker kommer ind og kan få adgang til jeres følsomme oplysninger. Sørg for, at jeres medarbejdere har etableret og sikre måder at udveksle informationer med deres kunder, klienter og andre medarbejdere i virksomheden, sådan så det kun er jer, der styrer kommunikationen mellem jeres kunder og jer selv. Vores tredje råd er uddannelse. Sørg for, at I som virksomhed har en uddannelsesplan, og at I uddanner både ledere og medarbejdere i, hvordan de skal håndtere cybersikkerhed. Som ledelse skal I sørge for, at den her uddannelse er tilgængelig og bliver præsenteret for medarbejderne. Og som medarbejder skal du sørge for at søge den information, der gør, at du kan anvende jeres systemer, apps og applikationer sikkert, uden at medføre nogen risiko for virksomheden. Og frem for alt, sørg for, at I taler om IT-sikkerhed, cybersikkerhed og hvordan I anvender systemerne på en sikker og god måde. Vores fjerde råd er, tag backup af jeres data og test, at jeres backup virker. Sørg for, at I får identificeret, hvilke oplysninger og data, der skal tages backup af, og at I løbende tester, at det rent faktisk kan genskabes igen. Dermed minimerer risikoen for, at et vellykket ransomware-angreb eller tab af data kommer til at påvirke jer længere tid, end det der er forventet. Og sørg for, at hvis I bruger cloud-løsninger, at tjekke, om der er backup af jeres data i clouden, og hvordan jeres IT-leverandør eventuelt kan assistere jer med at få lavet en god backup-plan, og også at teste, at jeres backup virker. Vores femte råd er, undgå phishing-angreb. Phishing-angreb er der, hvor en ondsindet person direkte henvender sig til en medarbejder i virksomheden for at kunne få fat på oplysninger, penge eller informationer, som kan skade virksomheden. Sørg for, at I scanner efter ondsindede mails i jeres mailprogram. Sørg for, at I har en firewall, der er aktiveret, og som kan fange de her mails eller andre angreb mod jer. Og frem for alt, sørg for at have en skeptisk og kritisk sans over for, hvad der lige popper op, som kunne være interessant eller ud af det sædvanlige. Tag et tjek med jeres chef eller medarbejdere, for lige at se, om det kan være rigtigt, at der for eksempel skal overføres penge til en konto. Brug jeres sunde fornuft. Med disse 5 gode råd, så har I mulighed for at øge cybersikkerheden i jeres virksomhed.